Men snart går det hele galt, og han skaber ulykke efter ulykke efter ulykke. Kan du overleve en dag med Ike? Kom nu, du skal bare være modig nok. Hilde mand, og det er vores skyld. Se Ike i dag fra 15.35 kun på Fox Kids. Har du svært ved at følge med i Breaker High? Her er der et kort og et kompas, så du kan orientere dig. Ashley elsker Tyler for altid. Hun opdager, at det egentlig er Alex, der er hendes livs kærlighed. Alex falder pladask for den skønne Cassidy. Men Cassidy elsker kun den super lækre Max. Og Max, ja, han elsker Cassidy og Ashley og Tamir. Tamir elsker Max, lige indtil hun finder ud af, at hun muligvis elsker Sean. Hvem bliver kærester med hvem? Find ud af det i Breaker High i dag kl. 16.35, kun på Fox Kids. Familien Hvorfor dukker op på skærmen lige om lidt. Vi vil gerne præsentere en af vores små venner, Bartok den Mægtige. For længe siden ankom denne lille flagermus til en russisk by. Her bliver han bedt om at redde en prins. Bartok mener, at man kan alt, hvis bare man tror på sig selv. Og nu har du chancen for at vise dine talenter ved at tegne Bartok. Vi vil se de mest farverige og fantasifulde tegninger. Første præmien er 5 fjernstyrede biler, anden præmie 10 prinsessekostymer, tredje præmie 20 superquizspil, og alle disse præmier kommer fra Twitter også. Fjerde præmien er 15 Bartok-videoer, femte præmie 15 Bartok-dukker og 15 Bartok-sugerør. Du skal enten være i alderen 3-7 år eller 8-14 år. Så se jer for gang i farverne og send din tegning til Fox Kids, postbox 1974 1023 København K. Og husk at skrive navn, adresse og alder bag på tegningen. Konkurrencereglerne kan fås på samme adresse, og du skal have din tegning senest den 30. november. Sæt kulør på tilværelsen med Fox Kids. Surf ud på internettet og oplev en ny side af Fox Kids på www.foxkids.nu. Gør dig klar til skolen med Fox Kids. Klar. Gør dig parat til spændende undervisning. Nu starter vi op igen. Se og lær med Fox Kids og få svar på alle dine spørgsmål. I dag fra klokken 12 til 14 på kanalen, der er dit intelligente dag. Lige om et øjeblik er der Skille P's kædeshow. Okay, og signal. Skal vi kigge derovre på et tech-verden, og specielt på et medlem, kakelakken. Nogle interessante fakta. Kakelakker kan løbe op til 5 km i timen. Kakelakker kan blive uden deres hoved. Kakelakker kan glemme sig igennem de mindste sprækker. Katte har i virkeligheden kun en fordel. De har lige liv. Så det er ikke underligt, at Oggy har det så hårdt, og hans liv er slippet op. Find ud af, om kakelakkerne overhovedet kan overvindes. Oggy og kakelakkerne i dag 16.25 kun på Fox Kids. Tag med til puslekrogen lige om lidt. Pladserne færdige af sted. Kapløbet om hvem, der kan lave flest ulykker på én dag, er i gang. Deltager nummer 1, Louis, som er ivrig efter at vinde og starter kapløbet. Deltager nummer 2, Dennis, som har et medfødt talent, når det kommer til ulykker. Hey, sejt! Deltager nummer 3, Is No Good, som vil gøre alt for at vinde. Hvem bliver verdensmester i ulykker? Find ud af det i dag fra klokken 14.35 her på Fox Kids. Den, der er mest uartig, vinder. Fox Kids giver dig chancen for at få flere julegaver. Det eneste, du skal gøre, er at åbne en låge hver dag i julekalenderen på Fox Kids. Eller tag et kig på Fox Kids hjemmeside og find frem til dagens bogstav. Når du har samlet alle 24 bogstaver, vil de danne en sætning, og du kan deltage i vores konkurrence. Så slå dig ned foran Fox Kids-kalenderen hver dag fra den 1. december kl. 8 eller 17.35. Eller tjek vores hjemmeside på www.foxkids.nu. Julekalenderen på Fox Kids præsenteres af Ringo. Du er en af dem, der bare ikke kan vente, til det bliver juleaften.
Hver dag vil vi give dig lidt festlig julestemning. Følg Ilks vilde tur i sneen. Jern Henrik og Breaker High holdet indtager skibakkerne. Og mange andre prøver på at sprede den glade julestemning. Og nu behøver du ikke at vente. Du kan tage lidt af julen på forskud hver dag fra næste onsdag kl. 17.35 ind til juleaften. Kom en dag tættere på juleaften med Fox Kid. Længes du tilbage til barndommens ubekymrede tilværelse? Slå dig løs, bliv barn på ny. Med Fox Kids indser du, at livet kan være lige så sjovt, som det var engang. Vi tilbyder dig og dit barn ustyrlig komedie. Spændende drama. Vi gør undervisning sjovt. Fox Kids er ikke voldelig og er altid på dansk. Fox Kids er tilgængelig via kabel og satellit. Ring til din nærmeste forhandler. Hold dig ung med Fox Kids. Du kan høre Biver Bis sikkerhedstips om et øjeblik. Måske, bare måske er vores spøgelse ikke et rigtigt spøgelse. Flot, klar, skossidossi. Det her er ikke særlig uhyggeligt. Skossidossidossi. Men det her er... Oplev, hvad det vil sige at være bange. Gåsehud. Dag klokken 16. Kun på Fox Kids. I'm out of here! Vi vil gerne præsentere en af vores små venner. Bartok den Mægtige. For længe siden ankom denne lille flagermus til en russisk by. Her bliver han bedt om at redde en prins. Bartok mener, at man kan alt, hvis bare man tror på sig selv. Og nu har du chancen for at vise dine talenter ved at tegne Bartok. Vi vil se de mest farverige og fantasifulde tegninger. Første præmien er 5 fjernstøvede biler, anden præmie 10 prinsessekostymer, tredje præmie 20 superquizspil, og alle disse præmier kommer fra Twitter også. Fjerde præmien er 15 Bartok-videoer, femte præmie 15 Bartok-dukker og 15 Bartok-sugerør. Du skal enten være i alderen 3-7 år eller 8-14 år. Så se at få gang i farverne og send din tegning til Fox Kids, postbox 1974 1023 København K. Og husk at skrive navn, adresse og alder bag på tegningen. Konkurrencereglerne kan fås på samme adresse, og vi skal have din tegning senest den 30. november. Sæt kulør på tilværelsen med Fox Kids. Familien Hvorfor dukker op på skærmen lige om lidt. Du har vel ikke glemt Fox Kids dag, har du? Snart kan du se alle de programmer, du selv har valgt. Vi tæller i øjeblikket stemmerne op til alle de programmer, du foreslog. Og den 27. november kan du finde ud af, hvilket program, der er det mest populære Fox Kids-program. Spændingen er ikke til at bære. Hey, du lille kineser! Hellemann! Yummy! Så husk, Fox Kids dag. Hele dagen på lørdag. Jeg løber! Fox Kids giver dig chancen for at få flere julegaver. Det eneste, du skal gøre, er at åbne en låge hver dag i julekalenderen på Fox Kids. Eller tag et kig på Fox Kids hjemmeside og find frem til dagens bogstav. Når du har samlet alle 24 bogstaver, vil de danne en sætning, og du kan deltage i vores konkurrence. Så slå dig ned foran Fox Kids-kalenderen hver dag fra den 1. december kl. 8 eller 17.35. Eller tjek vores hjemmeside på www.foxkids.nu. Julekalenderen på Fox Kids præsenteres af Ringo. Du er en af dem, der bare ikke kan vente til det bliver juleaften. Hver dag vil vi give dig lidt festlig julestemning. Følg Ilks vilde tur i sneen. Jern Henrik og Breaker High holdet indtager skibakkerne. Ski på, Ause! Og mange andre prøver på at sprede den glade julestemning. Og nu behøver du ikke at vente. Du kan tage lidt af julen på forskud hver dag fra næste onsdag kl. 17.35 ind til juleaften. Kom en dag tættere på juleaften med Fox Kid. Hop på livet med Fox Kids. Om få minutter er der naturen lidt bedst.
Dagen starter altid vældig fint for katten Ik. Lille mand! Ja, så er det hele, du er fryd og gammel. Men snart går det hele galt, og han skaber ulykke efter ulykke efter ulykke. Kan du overleve en dag med Ik? Kom nu, du skal bare være modig nok. Heldig mand, og det er vores skyld. Se Ik i dag fra 15.35 kun på Fox Kids. Lige om lidt er der Boris verden. Og tordenvejr i luften, der er ved at ske noget helt elektrisk. Dette er den nye turbozone. Skyerne har trukket sig tilbage, og bag dem ligger der en stjernehimmel fuld af glitrende shows. Vi er blændet af Oggy og kakkelakkerne. Udforsken verden fylder uhygge med gåsehud og Airy Indiana. Få det skæg med katten Ik og Louie. Få gode råd om de værste drengestreger med Jern Henrik og grin med Ismagod. Hurtigere end lynet kan du finde disse shows og mange flere kun i turbozonen mandag til søndag fra klokken 2 på et brag af en kanal, Fox Kids. Lige om lidt er der Bobbys verden. Græsserne, en verden fri for voksne. Grøsserne gjør selv den tøvste klassen til en sengeveter. Hvordan da? Du kan fylle bokhylla di med 38 centimeter hårreisende lesestopp. Gå til din nærmeste bokhandel eller nærmeste kiosk og titt i en grøsserne bok, hvis du tør. En bok og du er hekta! Forbered dig på 4 timer spækket med action. Nu er det nemlig tid til Turbozonen på Fox Kids. Lige her på kanalen. Turbozonen er tilbage om lidt kun på Fox Kids. Der er ingen grund til at hænge med næbet over uløste problemer. Vores Fox Kids-helte tager sig alle de bekymringer, du måtte have. John Candy viser dig, hvordan du overlever i naturen. Musen og monsteret giver dig et par tips til, hvordan du kan slippe ud af uheldige situationer. Og Super Mario-brødrene holder dine rør rene. Så vær sikker på, at du får svar på alle dine uløste spørgsmål med Candylejren, Musen og Monsteret og Super Mario Show. I dag fra klokken 17, kun på Fox Kids. Lad mig redde dig selv. Velkommen tilbage til Turbozonen på Fox Kids.